underlaget under fødderne. Mærk kroppen. Så starter vi med nulstilleren. Trækker vejret ind, løfter energien op. Puster ud og åbner. Trækker vejret ind, armene op. Puster ud, holder rygsøjlen ud og kommer hele op. Trækker vejret ind. Og puster ud. Trækker vejret ind. Puster ud. Ballonen. Trækker vejret ind. Så luft i ballonen. Puster ud. Luften går af ballonen. Lad bevægelsen starte. Punktet under navlen. Arbejder med bløde knæ. Bløde bevægelser. Som om du bevæger dig i vand. Trækker vejret ind. Puster ud. Nulstiller. Trækker vejret ind. Puster ud. Trækker vejret ind. Puster ud. Kommer hele. Trækker vejret ind. Og puster ud. Igen. Trækker vejret ind. Puster ud. Thank you.
løfter mig helt op. Trækker vejret ind. Puster. Trækker vejret ind. Puster. Trækker vejret ind. Ned i vandet igen på bløde bevægelser, bløde knæ. Bevægelsen starter ned fra navlen af. Så der med ballonen. Har der været ind. Puster ud. Nulstilleren. Trækker vejret ind. Puster ud. Trækker vejret ind. Puster ud og kommer helt op. Den er ryggen til. Forestil dig, at der er en kaffekop på hånden, som du flyder frem foran dig. Op over hovedet. Ind foran dig. Bag på ryggen. Ind foran, ud til siden. Og tilbage igen og skifter hånden. Ryggen. Foran. Siden. Og skifter hånd.
målstilleren. Trækker vejret ind. Puster ud. Trækker vejret ind. Puster ud og kommer helt op. Så har været ind og pustet. Målstilleren. Trækker vejret ind. Puster ud. Trækker vejret ind. Puster ud og kommer helt op. Takke dig selv. Takker for muligheden for at bevæge dig på den her måde. Mærk underlaget, du står på. Mærk kroppen.